søde piger. Jeg har slæbt Lærke, min søster, med ind i arbejdsværelset, så vi kan få svaret på nogle af de spørgsmål, jeg har stillet. Hun agerer spørgsmålsoplæser lige om lidt, faktisk nu. Men vi tager halvdelen af spørgsmålene i dag, så det ikke bliver alt for meget. Fordi der er det bliver alligevel lidt kedeligt, hvis vi tager så mange, ikke? Så halvdelen nu, og den anden halvdel på et andet tidspunkt. Og så, så håber jeg, I kan bruge svarene til noget. Action! Hvad vil du efter folkeskolen? Efter folkeskolen, der vil jeg i gymnasiet. Jeg ser ind på Bobgård, der ligger 10 minutter på cykel fra mig. Så det bliver helt vildt lækkert. Jeg er vant til at have langt til skole. Hvor høj er du, og hvor meget vejer du? Jeg er 1 meter og 78,5, og jeg vejer 61 kilo. Fritidsinteresser? Håndbold, mode, blogging, veninder. Ja. Og hvor er du? Jeg bor i Herlev, lige ved Harskoven. Yndlingscafé? Fredkus i forhold til sådan kvalitet i forhold til pris. De har verdens bedste smoothies. Ja, smoothies. Til gengæld så er jeg ret glad for stemningen på Norden. Jeg ved ikke, stemningen på Fredkus, det er sådan lidt. Der er meget hyggeligt, ikke? Men på Norden, der er virkelig, virkelig hyggeligt. Det er bare også et dyrt i forhold til mine penge. Mit budget, præcis. Har du et job? Nej, jeg har ikke et job, men det burde jeg virkelig have. Ja, det burde jeg have. Bedste tøjbutik? Jeg er rigtig glad for Zara. De har billigt tøj i okay kvalitet, som sidder godt ud. Hvornår startede du med at blogge? I det hele taget så startede jeg med at blogge i slutningen af november 2011. Men som bloggen er nu, startede jeg i december 2012. Hvorfor er du så sød og smuk? Det tager jeg bare som et kompliment. Det er virkelig sødt. Tusind tak. Har du fransk eller tysk? Jeg har ikke haft valget, men jeg har tysk, så jeg har tysk. Det var det eneste, jeg kunne vælge. Og jeg er faktisk glad for tysk. Men jeg har også en plan om, at jeg skal lære fransk på et tidspunkt. Jeg ved godt, det kan jo være enormt frankofil. Jeg er ret glad for Frankrig og har rejst der en masse med min familie og sådan noget. Så jeg har tysk, men skal lære fransk på et tidspunkt. Yndlingsby? London? Okay. Eller Barcelona? Bedste køb? Underholdningsmusik? Så Okay. er vi her igen. Bedste køb? Det har vi haft. Har vi ikke haft det? Nej. Nå, bedste køb. Det har vi haft Sorte 6 gange. støvler Det fra... har vi haft 6 gange, men okay. Ja. Bedste køb. Sorte støvler fra Billigby med sådan noget slange skin-print-agtigt. Værste køb? Soldater. Bukser, som Ja. vi købt 2 størrelser for store. Nogle baggy, grå, kæmpe store bukser fra H&M, som jeg købte for nogle år siden. 2 størrelser for store. Har aldrig brugt dem. Råb mig aldrig. Ved ikke, hvorfor jeg købte dem. Sommer eller vinter? Lige nu vil jeg gerne have sommer, men om vinteren vil jeg gerne have jul. Jul. Men om vinteren vil du gerne have jul. Du mener om sommeren vil du gerne have jul. Om sommeren vil jeg gerne have jul, ja. Så det er sådan meget forskelligt.